Olafur, 2-4 mod din gamle klub Bulldogs, det er ikke tilfredsstillende, vel? De scorer deres første mål efter kun 11 sekunder. Hvad går der galt? Ja, det 11 sekunder, det er jo, så kommer vi jo... Det er jo nemt at sige herefter, vi kommer ikke godt nok ud til kampen. Altså 11 sekunder, der må bare ikke laves mål så tidligt. Altså vi bare ikke for meget og sætter os lidt tilbage. Jeg tror ligesom, at ja, vi bare ikke klar til kamp fra start, og så sker sådan noget. Det burde ligesom være med til at tænde os, men... Det var så ikke lige det, der fik os tændt. Vi spiller en, hvad jeg vil synes, en dårlig første periode. For snakket om tingene, kommer bedre ud til anden. Men det var desværre ikke nok i dag. Kampen generelt, vil du prøve at beskrive den for os? Ja, som sagt, så de 11 sekunder, det er jo en drømmestart for Odense, ikke? Og så kommer de også på 2-0 lidt senere. Det gik nok ikke mange minutter efter. Men det var virkelig en dårlig start for os, og det var meget irriterende, fordi vi havde snakket om det, at det skulle være fokusområdet, vi skulle være klar fra start i dag. Det gjorde vi jo meget, det var, til at se det var vi overhovedet ikke, men synes vi kommer bedre ud til anden, får også scoret et mål, får så en dum en også, hvor de har powerplay. Og der ved jeg ikke, jeg følte at vi havde momentum der, så scorede de sådan en dum en, og så gik gassen lidt af ballonen, og så var vi ikke dygtige nok til at og få den puttet ind i tredje, desværre. Det gælder om at se fremad. Fredag og lørdag, der gælder det pokalkoppen mod Sønderjyske. Kan I tage noget med herfra til det? Ja, hvordan vi ikke skal starte en kamp, det kan vi i hvert fald tage med. Starten af kampen i dag, det må ligesom bevidne, at nu, det må ikke ske på fredag og lørdag. Vi har noget at spille for, det er pokalsemifinalen, ikke? Vi er gerne i finalen. Vi er åbenbart forsvarende mester fra sidste år, så det vil vi jo gerne tage første skridt videre til finalen. Olafur, du skal have mange tak for det her. Fortsat god aften trods alt. Jo, tak i lige måde. Tak for det.